Vi ser turen på mobilen, mens vi kører, og vi er simpelthen lige ved at køre ind i symbolsk ligger op på toppen af det her bjerg, fordi så Glyngøre. meget tilbage. Vi er Vingegaards by. Men altså, Vi vil prøve at finde et sted lige at se de sidste 13 kilometer på den vigtigste etape overhovedet i Tour de France nærmest. Det er højspændt. Vi ser turen på mobilen, mens vi kører, og vi er simpelthen lige ved at køre ind i symbolsk ligger op på toppen af det her bjerg, fordi så Glyngøre. meget tilbage. Vi er Vingegaards by. Men altså, Vi vil prøve at finde et sted lige at se de sidste 13 kilometer på den vigtigste etape